Den her bog hedder Hævneren for Cyberspace. Det er Jan Jensen, der har skrevet den. Og den handler om, at der er en dreng, der hedder Magnus, sammen med sin ven, hvor de finder de sådan en hytte ude i en skov. Det var så en morder, der kalder sig selv for 11. september. Så ser han så dem, og så har de en fornemmelse af, at de er opdaget, og så løber de bare væk. Og så, når de kommer hjem, så lige nu på dage efter, så får Magnus sådan en besked, hvor der står, at han skal mødes nede på havnen ham der 11. september. Og så når han kommer derned, så er der ikke nogen. Og så skulle han vente der en halv time eller sådan noget, så han bestod den første test. Så kommer der så en test mere, hvor han skulle møde ham nede i sådan et springvand. Og han venter bare, og så venter jeg til den 11. september, ham der morderen, til at dræbe ham. Og så kommer det så til den 11. september. Og det er der, de skulle mødes ved springvandet. Hvor han har dræbt Magnus. Og så flygter han, fordi han hører et skud igennem luften, og så flygter han, og så prøver han bare at dræbe ham igen på vejen hjem. Og så, til sidst får de fanget ham der hævneren. Og så 11. september, altså de fanger 11. september. Så der, og det var så det.